Velkommen til den her packåbning på 70.000. Og som I kan se, det her det er det nye Team of the Week. Og selvfølgelig, vi vil prøve at se, om vi kan få en inform for de 70k. Men vi kan selvfølgelig ikke love noget som helst overhovedet. Men den vi nok helst vil have, det er selvfølgelig the man himself, Eden Hazard. Han går for næsten 1,5 million. Så ja, skal vi ikke bare se til at komme i gang? Vi har hans lillebror, Nikolajs lillebror, har allerede fået 2 informs. Det var i går, det var Walcott og Coran. Så lad os komme i gang. Så får vi vores første pakke. Vi starter med den allerførste pakke med en eller anden jeg kan sgu ikke huske, hvad han hedder på forsiden. Men, kom så. Første pakke. Lad os se, hvad vi kan få. Vi får Guardado og Abiati. Det er faktisk en okay pack. Det er en okay pakke. Hvad med den der modifier? Den er venstre vinge til venstre net. Bare gem den. Tror du ikke? Jo. Og vi kan ikke bruge de spillere her på vores hold. Og vi har aftalt, og vi vil prøve at se, om vi ikke kan få lavet en giveaway ud af nogle af de pakker, vi får åbnet her. Så det håber vi simpelthen. Ej, ikke ham igen. Vi prøver. Han gav os 2 gule være med at skip. Okay, vi lader være med at skip. Ja. Hvad får vi? Hvad får vi? Vi får Traoré. Han skifter til Chelsea. Har jeg hørt. Jeg tror ikke, det er ham. Jo, det er ham. Han skifter vist til Chelsea. Eller så er det en eller anden, tror jeg. Jeg har bare hørt et eller andet. Så. Kunne ikke have været god at gemme, tror du, hvis han skiftede til Chelsea. Nej, så meget tror jeg heller ikke, han går for. Den næste pakke, det er med Falcao på forsiden. Kom nu. Og vi skipper den ikke. Og lad os se, hvad vi får. Maxwell. Som den bedste i en pakke, men vi fik da en del kontrakter, må jeg sige. Og en squad fitness. Ja, det... Skal jeg åbne den næste pakke? Det må du godt. Se, hvad vi kan få i Niklas' første pakke. Vi skal have en Cahill-pakke. Sådan. Det har vi fik Aguero med. Så. Kossa. Kom så, Cahill. Giv os et pack op. Pinsi. 75 rated. Vi får Dida. Han var jeg tror, han ikke er en legende, faktisk. Han stod faktisk rigtig godt i hans tid. Han var jo målmand fra... Den går for noget her, den vi har. Han var jo målmand fra AC Milan, så vidt som jeg husker. Og han blev desværre ramt af et romerlys, da du kastede ned fra tilskuerrækkerne. Skal jeg også åbne næste? Må du godt. Skal vi prøve at tage en nosepack? Okay, vi tager en nosepack med Vidal. På forsiden. Okay. Det kunne være fint nok, hvis han selv var i pakken. Ja, så ville vi jo måske kunne få en lille giveaway. Lille bitte. Men lad os se. Vi får Andra Dias. Ja. Okay, spiller, men... Det må lige komme lidt mere. Bare nu ja. Kommer lidt mere. Og kat. Det går ikke for noget. Jeg gemmer mig bare. Så tager jeg sidste pakken, jeg tager. Kom nu. Så er det med Alaba. Nej, det bliver med El Shaarawy. El Shaarawy på forsiden. Det er kun fordi, vi har ham på vores hold. Ja. Kom så, vi kigger der. Det er løgn. Bastonio. Det er løgn. Fuck, han er hvid i huden. Og hold da op, 85 i heading. Måske kan han gå for noget. Ej, det tror jeg, vi gemmer. Han er jo fra Premier League. 1000 coins. Ja, 1000 coins, så det er også fint nok. Så det er jo fint nok, at vi lige kunne få 1000 coins der, og så... Fik så lidt resten. Ja. Videre til næste pakke. Og det bliver med... Nej, det gør det ikke. Vi tager den ikke med kineseren. Vi tager en nosepack med Alaba. Kom så. Bare over 10k. 10k. Kom så. Før det der har jeg jo fået Di Natale og Santi Cazorla, så... Kom nu. Kom så. Shirkov. Det er skidt det her. Og en fake Klose. Det er skidt. Den der modifier, jeg kan vide, om den lige kan redde lidt. Center midt til center offensiv. Han har været omvendt, så er den gået for 3k. Men ikke lige den bedste pakke, må jeg sige. Så bliver det med Cahill. Kom så. Jeg kan mærke det. Kan du give os Aguero igen? Come on.
kan mærke det. Fernando. 5 spillere. Ej, krul. Og 2.000 coins, det er også fint nok. Det er faktisk lidt mærkeligt, fordi 2.000 coins, det kan du også få i en... den kan også være i sølv rare formation. Eller hvad man siger. Ja. Og igen. 2 pakker tilbage. 2-3. Ja, 3 pakker tilbage, drenge. En med Messi her. Kom nu. En med Messi. Koster. Kan han give sig selv? Kan han? Ter Stegen. Han er en OK målmand, men... Ikke lige den målmand, vi søger. Nej. Det var kliché. 2 pakker mere. 2 pakker tilbage, drenge. Kom så. Anden sidste pakke, hvad får vi for land? Hvis det kunne have været hans landsholdskammerat der, Suarez, så tror jeg altså, vi har været rimelig glade. Ham har vi også fået før. Ja, ham har vi fået i dag. Nej, det var i går. Nej, det var i går aftes, vi fik ham. Ja. Og vi fik Larm, og vi fik Aguero, og vi fik... Ja. Og vi har også fået sidste pakke, drenge. Ja. Og det blev med Messi. Det har været en ringe packåbning indtil videre, men her får vi Kabul. Og Abelora. Mourinho. Ja, vi har fået Mourinho. Må han ikke gå? Han går for noget. Det har jeg da... Ja. Så har vi Kabul, som også godt kan gå for noget, tror jeg. Og så vil jeg gerne lige sige her til sidst, at vi har en giveaway i gang. Jeg lægger lige et link i beskrivelsen. Den slutter søndag. Og jeg tror, den her video, den søndag klokken 6. Den her video bliver vist lagt ud lørdag, så I har en dag. Og så vil jeg gerne sige tak herfra, Og ved I hvad, drenge? Jeg er ligeglad med pengene. Vi ordner 2 pakker mere. Nå okay, ja. Det lyder godt. Og